Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave weapon challenge med Viggo og min lillebror, der hedder Nord. Ja, og Lauke, han er the best på min skærm, eller han hedder Moneymaker 321. Og Viggo, det er mig, der snakker lige nu, og så den anden, der hedder Nord, det er ham der med det der sjove navn. Og så vil jeg bare sige, at vi spiller lige hjulet. Reglerne er simple. Hvis den lander på grå, så må vi kun bruge grøn, og så hvis den lander på blå, vil vi bruge blå exotic, og lilla, og guld, og mythic. Så vi prøver at spænde hjulet og se, hvad det bliver. Det bliver blå og exotic. Det er spændende. Yes. Vi klipper lige indtil vi er inde i gamet. Vi kan godt lave et kæmpe spring op i toppen. Der. Så er vi så småt på vej over i battlebotsen, og vi vil bare sige, at husk at like og subscribe, før vi kommer op om 4 sekunder. Og den lander på blå, så er det ikke, så det er kun blå, så er det ikke, vi må tage op. Det er ikke det sværeste, det kunne være værre. Hvor har I tænkt at lande? Sådan et sikkert sted, hvor der ikke er så mange mennesker. Så jeg tænker, at den er der. Okay, jeg lader... Fordi hvis man ikke får et blødt våben til start, så er det ikke så godt. Blå våben, de er nemme nok, men alligevel nogle gange, når man lige tænker over, så er det lidt sværere med de lige når man lander, så har det rimelig okay svært. Det er der, det skal få. Hvis man ikke får chesten, så er det ikke så godt. Okay, jeg er allerede ved. Ej, jeg har ikke noget. Ej, det ligger en pump her. Der er en kist. Ej, det er lort, når jeg tænker over det. Nej. Det ligger så godt loot her ved mig. Ej, lille ranger shotgun. Jeg skal bare have loot. Og, hvad er det? Please. Yes! Fik du home? Nice. Kom nu. Så er det lidt mere lavere, der skulle skyde os. Hvis der er vi lige sådan. Hvad er det, der er på, der ligger der nu? En masse healing. Let's go, play. Jeg har blå tag. Nice. Altså, hvorfor er det, I får alt det der? Jeg får jeg har en fuld blå. Så nu, please. Men det er ikke så, du har det egentlig. Den blå hammer kunne være lækker. Okay, det er fint. Nej, bare ikke. Jeg har en blå, som giver os her. Og I kan eventuelt skrive jeres username i kommentarfeltet. Er nogen af det her med Viggo, der har min blå tag? Ja, men der går lige nok lidt tid, før jeg kommer ud til dig. Men I kan skrive jeres username i kommentarfeltet, hvis I prøver at spille en video, hvor I spiller med os. Det vil vi gerne prøve at se, så får I den af alle blå våben. Ja, for jeg er kun en virkelig dårlig SMG. Jeg har en blå tag og en blå bombe, så det holder på. Jeg tror bare, jeg går bare imod det. Jeg skal lige futsætte, men jeg ved ikke, hvor det er nu. Jeg vil bare gerne have en grappler, så kan jeg godt gå igen. Hvor er det her futsætte? I det, jeg får en grappler, så kan jeg gå, så er jeg tilfreds. Ej, lille suppress pistol. I sådan en OG-kiste. Blå, der bare ligger. Jamen, jeg har fundet kun grønne og lille af til. Blå loot nu. Det er godt nok godt. Jeg har blå bomber, så er der ligger en mere der. Der ligger en mere til dig. Jeg kommer hen til mit loot ikke. Nej. Har du godt loot? Ja. Igen. Ja, så Han er cracket. Du. Har du den der ting der? Han har sådan en der den der rocket launcher vil jeg gerne have. Men har du ikke skud rocket til? Lille rocket launcher. Der er noget med, at hvis du finder en guld rocket launcher, så er det mere sjældent at få det der exotics. En guld rocket launcher skulle man da sygt svært have, i hvert fald set på TikTok. Og husk, det her det er part 1 af Weapon Challenge. I kan skrive i kommentarfeltet, hvis I gerne vil have
nogle flere videoer, hvor vi laver det her. Der kommer også en bag der, Viggo. Ej, jeg bruger nu en eller anden af, og jeg kan have råd til Nej! tak, det er virkelig endnu bedre. Jeg kan faktisk ikke have honey waffle. Den er faktisk helt særlig god. Skål. Den kommer Men jeg vil indsat her. Får en sådan en. Så det er givet dø. Min kvabler. Nej! Nej! Fuck! Honey waffle! Nej! Må jeg vores Har nogen, der har burgers? Bare lad vores mail tage. Nogen, der har burgers? Nej, ikke nogen, der har en sammen. Jo, vores mail han har det. Vores mail han har. Har han burgers? Fordi jeg har prøvet at give nogle... jeg vil så jeg var Nej, du skal lige give ham en chok. Let's go! Er nogen, der har den, jeg har blæst? Ja. Hvor er den? Nå, der. det er bare noget. Nu er der lige land dernede, men han har fået ærtet. En oppe i! Det er det ene død! Skulle du komme nu? I kan godt. Hvor mange er I? De er en, og den anden, jeg har dræbt den anden, og den anden, han står ved ham sig. helt. Nej, han står ved sig. Jeg lander lige ned på dem. Nu er han, jeg har ramt ham så meget. Okay, han er faktisk god. Det er holde det. Genord, det kan mange kan. Ja, men altså stadigvæk. Men det er faktisk en god smart. Not! Skib på! Tæt på fucking el, mand. Ej, altså han er jo dårlig, han der var smidt. Ikke en, der kan vinde. Eller der vil vinde. Jeg lander ned. Men det er jo Alfabet. en stor ordner. Nej, så får... Så er en af sådan. Ej, hallo Nord. Det var ikke stilkæft. Det var sådan ordentligt Jeg meget. dræbte ham ikke. Det var ikke lige igen. Nej, hvis man ikke tog en blå SMG lige foran mig. Ole, hvad slut han? Gutter? Ja! Jeg så det! Oh Det må vi jo godt tage, Lauke. Ja! Film! Ja, jamen jeg optager også lige nu. Hvad er det, du har fået for en? En exotic. Den der kan skyde ind tilbage. Den der kan hvad? Jeg dør til storm. Hvad for en? Lauke. Jeg dør til storm. Jeg dør Hvad til for storm. en? Hvad for en er det? Hvor meget? Helt mig. Jeg har lige nakket. Jeg så den ikke. Lige der. Det er dop! Nu helt. Den er jeg varm med i piskatøl. Ej, den Lige skader. nu derind. Den er det dop, Okay, der. Den er okay. sygt god. Altså, hvorfor er der ikke nogen, der healer mig? Jamen, for Nej, fordi vores ven er livet. Nej, Viggo, der er ending, nej! jeg vidste jo ikke det. Så er det ikke så heldigt, du har. Hvorfor var der ikke nogen, der kom ud og healede? Fordi du er midt ude i stormen, der skader en Jeg verden. var lige ved kanten. Hvorfor kravlede du så igen? Jeg kunne ikke nå det. Nu var jeg lige ved mig. Jeg vil sige, jeg var der ikke, så jeg kunne altså ikke have gjort så meget. Jeg dropper min twinmate, og så tager jeg den her med. Bare klip til nu. Start den nu. Fordi Okay, vi ikke start kan den. nu, Europa. Fløj du ud i stormen, Lauke, for at få den af slet ikke. Nej, jeg var derude, og så fik jeg den. I en kiste. Nej, den lå bare på jorden. Okay, han er i lidt struggle, ham der. Jeg tænker lige at overtage det her. Nå ja, altså alle går jo til mig. Er de ikke så stoppe? De må gerne stoppe nu.
Ah, for helvede. Åh, 1 HP. Det er ikke Nej, noget lort. Nå, bare lige tryk med op, og så ser vi. Jeg prøver lige at spille en review og se, hvad det bliver næste gang. Så vi lige klipper, til vi kommer ind. Sidste forsøg giver vi det næste game, og med en... Nej, guld og mythic. Nej. Og jeg tænker, vi skal nok camp for noget invitation. Så skal vi gå efter at lande på en diamond keys, og så gå efter nogle airdrops, tænker jeg. Airdrops, det er nok vej. Ja, jeg tænker, vores vej, det er nok airdrops, tænker jeg. Det er nok... Det er jo godt, når man først har det. Og det var guld og mythic, de blev på. Så jeg tænker, vi prøver bare... Der er ikke noget sted, vi lander. Vi prøver måske at spotte en diamond keys. Jeg prøver... Der er altid nogen herovre, føler jeg. Men det er bare gæt. Hvordan er vi gået? Vi prøver at spotte en diamond keys i luften, tænker jeg. Så er du allerede godt fra start. Jeg prøver bare at lande. Kunne du sidst? Jeg har spillet lidt, hvor jeg har faktisk optaget det, men jeg har ikke fået lagt dem op, Bruno. Jeg kunne ikke finde ud af at lægge dem op. Men de er... Jeg fandt en mythic hammer derovre. Jeg åbner bare alle chests, og så råber på det bedste. Ja, men... Bedste kommer sgu aldrig. Kom ind den. Jeg landede ikke engang på noget. Jeg har ikke engang lige tænkt over, hvad vi lavede. Altså, jeg vil bare... Ja, rotation. Kom nu. Jeg synes, det er den der det tror jeg ikke. Men jeg vil bare få et charge. Ej, så Ej, altså jeg har taget den mest dårlige omvej rundt om det. Hvad kan man egentlig få en guldcheck, guldkonge, men... Altså jeg render bare og laver alt muligt lort lige nu. Jeg ved ikke engang, hvad jeg laver. Jeg render bare rundt med. Åbner alle chests. Det er dumt, når man går efter at få noget. Jeg skal prøve bare at lade være. Så får man det aldrig. Det samme mig, baby. Man skal bare lade være med Hallo, det. mig, baby, vi lavede det med guld og mythic, ikke? Og det er sjovt, fordi vi havde gået efter guldvåben. Men vi fandt ikke engang guldvåben. Det eneste vi fandt, det var en mythic, og det var sådan en havoc af mythic. Og så lavede vi det, hvor vi... og så landede den på blå. Nej, lilla. Det var lilla. Og så var det, at vi fandt en mythic shockwave hammer. Men vi må godt bruge den. Bare ikke til at skade folk med. Jeg er glad for, at det var den, og ikke et eller andet 200 på den. Jeg har meget food, men jeg har ikke noget mere. Lad mig lige leve, okay? Hold kæft. Nej, den er skud efter mig. Okay, Den er skud efter mig. jeg er sød. Jeg er sød. Ej, vel, det er faktisk måske lidt snyd, at vi gør det her i fill. På grund af, så har vi jo en, der godt må. Et eller andet ved Enderman, han der. Man kan... Stop det der leg, bare drop det. Der er lige sådan en bot over mig, så skud efter. Altså, jeg prøvede bare at pickaxe i luften. Jeg bliver skudt efter. Og det er nogle ægte spillere. Ja tak, Jeg skal væk ja tak. herfra, jeg skal væk. Jeg fik så mange chocolates der. Lad mig komme væk herfra. Okay, jeg beder til Gud. Et big shield, et big shield. Please. Okay, hvis jeg kan. Lad mig den. Jeg skal prøve lige at overveje. Jeg lander ud til 120. Jeg ved godt, at vi er kok. Vi er rimelig døde nu. Altså hvis vi ikke får noget loot, Hvis jeg ikke får en så bare lidt godt, så er vi sådan rimelig... Hvis vi får noget guld, så er vi rimelig døde. Altså, jeg føler ikke, at det er så svært at få guld. Det er kun, når man lige leder efter det, det er svært. Man kan egentlig bare gøre dem bange med at få et skud efter dem, hvis man rammer dig. Ja, man kan bare tage et våben, så er man rammer. Men hvis man rammer, så... Der ligger noget guld! Der ligger noget guld! Jeg så noget guld, jeg så noget guld! Du må bare ikke gøre en eller anden fucking... Det er fint, hvis det er en SMG. Run down til med 0 skud. Det er fint. Jeg har det mindst med guld.
Men er det en guld rocket launcher? Det er sygt sjældent her. Ja, man. Men den har bare ikke Ja, jeg har et airdrop herovre. Jeg skal væk herfra. Der er nogen, der har en mythic. Der er nogen, der har en Sonic 90 i den sted. Ja, det er ham, der er dernede. Ham skal jeg ikke i nærheden af. Skal du en chest? Der er ikke nogen lige der. Det er altid der, hvor du træder på den. Ja, der er en flot. Kom nu lidt. Men i hvad? Død! Nej, der Ikke er død med pickaxe! Havde han noget godt? Hvis man... Nej, ikke noget jeg kan Men jeg bruge. kunne godt bruge nogle rocket. Hvordan det var så lort. Nej, de må godt få en jeg har nu. Ej, Ja, nu stopper det. Prøv mange med, jeg har 3, 2. jeg venter bare på, at der kommer nye... Skal vi blive venner med nogen, så kaster vi et big shield op til dem, sådan der. Ej, Hvis vi bliver venner med dem deroppe, så kaster vi... Lad nu være med at edit den. Please. Hey, Mikke. om 10 sekunder kommer der måske airdrops. Der ligger en masse. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg har næsten 500 elements. Kommer der nogen? Nej, der kommer ikke nogen. Kom nu. Nej. Der er ikke Jo, airdrops. et dog. Ja, der kommer du et. Vi har det. Og det er mit! Der er en derovre på siden, der er en over på siden. Der er en over på siden. Ja, nu. Til har det. Kom så ned med det. Ned med lortet. Ned. Hvad er det? Der er rocket skud. Ja, rockets skud. Jeg fik 12. Jeg har 12 rockets. Okay, jeg bærer på de resten, så siger du bare, når du skal have en ny omgang. Så bærer jeg på dem her, så siger du bare, jeg mangler lidt. Så kan du få lidt, fordi så bærer jeg på det der, du mangler. Eller det du ikke kan bære. Et Sonic! Et Sonic P90. Et Sonic P90, gutter. Har du? Ja, prøv at se, Lauke. Nej. Nej, jeg gemmer den i en bus. Nej. Jeg gemmer den. Nej, du skal bare holde den. Der er ikke nogen, der skal have den. Nej, jeg holder den, fordi man kan spænde uendelig med den i hånden. Ja, du skal bare lade mig skære. Du skal bare... Der er nogen herovre. Du skal bare gå frem bange. Jeg skal gøre lige for lidt. Okay, klip det. Okay, bare jeg dør efter. Og ja, det er ikke os, der har alle killsene. Det er vores lille mate. Ah! Giv mig snappe. Cut det. Hvad fik du med? Hvad har du? Ej, Shadow Trooper. Jeg fik holdet hele holdet, gutter. Kom nu. Jamen, Lauke, det er kun mig, der er tilbage ud af. Og mig? Altså, jeg har da overhovedet været noget guld i den her. Sikkert, jo, en. Ej, Lauke. Jeg fik lige hele holdet med rocket launcher. Gud, jeg har ingenting, jeg kan skyde med. Ser du det godt? Ja. Fuck, du er sygt. Det er da meget nice. Gutter. Jeg vil have nogen, der healer. Jeg vinder med rocket launcher. Ja, det så jeg, der gemte sig. Hvad er chancen? 3 is a magic number. Jeg er nok ind til med rocket launcher. Kom nu lidt. Okay, Lauke, han flyver ud af. Hvor mange kills er Lauke? Han har 3 kills. Der er kun Vivo, der er ikke så mange tilbage. Lauke, der er en tilbage ud over. Har du rocket skud? Jeg har 3 rocket skud. Jeg har 3, kom. Bag dig, Lauke. Rockets. Han er lige ved os. Det er simpelthen, jeg har ikke så Ej, gutter, vi vinder no weapon challenge. Eller kun en rocket. Crack! Ja! Nej! Jeg fik det alle med rocket launcher. Kom nu Oi. lidt. Hvor sygt, man. Nej, det er vist ting, du vil Vi vandt, kom nu. Vi vandt med en rocket launcher. Når du stod og drømte rocket launcher, så skyder vi der, så vil vi ikke have fået dem. Gutter, det er sygt. Okay, tror jeg godt, jeg kan få en ekstra video ind i den her video. Det tror jeg, eller en ekstra game ind. Det tror jeg. Det var lækkert, det der. Fordi jeg tænker, hvis der er stemning for et til game, så tager vi et til game.
Skal vi tage et til game? Skal vi tage til game? Vi kører. Ja, det vil vi gerne tage til game. Ja, det vil vi gerne. Julespinner. Det er content for alle. Nej, det er Kom nu, Ej, mand. det blå er så det. Ved du hvad? Det tager vi lige. Det Nej, det har vi haft. Det har vi haft. Kan vi ikke lige sige, vi sletter blå exotic, og vi sletter guld og mythic? Jo. Og guld. Ja, den har jeg igen nu. Vi kører. Hvad får vi? Ej, jeg kommer til at spille. Det lander på lilla. Nej. Og det er godt for airdrops. Det er virkelig godt for airdrops. Lilla, det er godt, bror. Hvis du får en chest, jeg fik en lilla. Er du ikke sikret i at få, hvad hedder det? Lilla airdrops. Det er sjældent, du kun får blå. Altså. Men Så får ja. Lilla er nemlig hister. Der er noget, jeg har lavet. Patience, der kan køre rundt, fordi det er lilla. Altså, lilla, det er okay. Ja, det er meget i ærten. Lilla er okay, men man skal bare lige have lidt rotation, så man kan, hvis det er, man ikke har et lilla ved. Ikke lilla. Jeg tager bare det med. Altså, hvis du ikke får et lilla fra start, så kan det godt være lidt svært. Det var lilla, fordi jeg troede, det var lilla fra blå. Okay, jeg tager en chance og lander på tårnet, og der lander en med mig, så hvis jeg ikke får en lille, så er jeg død. Så kan du bare vifte rundt, det går også hurtigt. Ikke en lille der. Få dig på mig! Jeg er på mig, jeg har ikke en lille. Okay, jeg dør. Ej, så mister vi bare. Fuck, det er godt, det Nej, okay, jeg kan ikke gøre noget. Han har en chok. Og så danser han. Det er godt nok lidt ulækkert. Jeg havde typen, der bare har behov for at danse med den. Altså, jeg danser. Lille mammut! Ja. Første kiste, jeg åbner! Lille mammut! Det er godt, det er rigtig godt. Men alligevel som den eneste våben. Så Kan vi se. Men det er stadig, jeg er glad for, at jeg har det. Ja, du skal bare, nu kan du bruge det på. Den er okay god. Hvis du lige rammer nogen, der lige er land, så grab dig. Okay, jeg kom til at... Nå, er bare man masser skal af jo droppe det rotation. lige, man starter med. Jeg skal bare rotation, og det er faktisk fint. Hvor du bare Så det var lilla kun. Ja, det er kun lille. Der er ikke noget andet, sådan, ligesom blå især ikke så guldmæssigt. Var det der lille, altså den ligger der? Ja, okay. Det var bare en grab. Okay, der er fucking mange personer på mig. Og jeg har... Indtil jeg finder noget, der rent faktisk kan bruges sådan noget. Nej! Jeg finder guld! Nej, ved du, hvor vi ikke leder efter guld, selvfølgelig gør jeg det. Jamen, det gør man Altså, ikke. hvad har man regnet med? Det er sådan noget Fortnite, jeg føler, det er Jeg er 4 HP. Lad mig lige... Der dør jeg, han lille mammut. Hvorfor væsser han ham der? Det er jo lidt noget lort. Ej, okay, nu har jeg lige fået sådan noget godt. Og så er jeg lidt for ivrig. Jeg har lige fået noget godt. Jamen, jeg kan ikke gøre noget, så... Lilla. Combat. Det er ikke så godt. Ja, du er jo. I dit hoved er det godt. Kæmpe chipping. Ej, så lige, når jeg finder et airdrop, så er der ikke engang noget lille. Lille bold! Hvor er det med tingene? Så vil det være nemt. I'm in fucking... Så er det jo også der, så vil du heller ikke være sjovt med sådan her. Ej. Så vil det være for nemt at få det ud. Det var en blå kom, jeg overgivede Jeg løber bare rundt der, hvor der ligner, der er ikke nogen, der har... Jeg klipper lige til, jeg finder noget. Ja. Eller hvis I gør. Der gik ikke for lang tid til et... Der var en, der fandt godt loot. Jeg er over på et ærstop nu. Jeg kan få den, jeg flyver hen på David Check. Du får sikkert et eller andet guld. Ja, 100 B, altså det er guld for
26. Der ligger diamond chest. Hvorfor er der ikke nogen, der tager det? Please, ind i den 25. Nej, 25. guld fucking AK. 25. Guld fucking AK. E2P i luft. Svæver. Mange guld AK. Amen. Lort. Det er det falske sted. Ansigt fucking godt. Jamen, jeg hader det. Vi skal ind til et airdrop. Det er Bæren der. Der er 2 ærter. Det er Bæren der. Det er Bæren der. Er det en diamond jeg kan høre? Nej, det er det ikke. Det er en klumpe. Det er bare en helt normal kiste. Spil lige den gang. Jeg kan ikke så lige. Ingenting til. Blå honning. Jeg har lootet 3 airdrops i det her game. Eller hvad hedder det? 3 tror jeg. Og jeg er ikke... Jeg er lille mammut. Jeg wanna kill Bubba. Fik du tilbage? Nej, jeg er i et airdrop. Nå. Shit, hvad er Frøde det her airdrop. Nej, der er nogen, der tager det. Der Du- var en lille en. Okay, det er min shockwave. Det mindste. Der ligger sådan en Ej, der. der skulle efter Den syg. lille twinmate. Den vil jeg gerne have. Okay. Der er nogen, der har en... Jeg har bare brug for Der er en den. på mig. Der er 2 på mig. Ja, hvis der er lige sådan noget. Ja, okay. Så lige når reboot ender seriøst. Det er så typisk. Nej, det er Der faktisk... kunne ramme i luft Og jeg havde så godt loot. med bakken. Jeg blev presset. Jeg må ikke prøve at finde det. Der er en på mig. Men lige hvad? En lille hammer. Hammer er jeg. 1 HP. Fucking energy-stål. Det er noget vildt sprog. En lille dreng på en lille dreng. Hvad er det? Prøv at kigge den her. Nå. Hvad? Prøv at se mit loot. Det er nøgen her. Yay, flying, get 'em. Og det er ikke sådan bots den her gang. Og der er kun en, der er her. Ej, ikke med til. Jeg har lavet dræbt mig. Ah, shit. Altså, man kan ikke prøve at peek og så ramme nogen, uden at bliver bare fuldstændig ramt den andre. Pas på, de er 2. Nej, han er en. Det er grunden til, at jeg ikke bærer på minis, det er på grund af, at de er så nemme at finde. Bare lige. Altså, lig, hvor de bare lige ligger. Jeg har virkelig et dårligt sted i forhold til zonen. Jeg chokker jo bare rundt. Come on. Det er godt nok dumt af ham der. Han er crown. Hvad gør den her? It's fire, it feels on fire. I can't find yourself. Så gik I.
Altså, er alle bare Juice Worlds, eller hvad? Ellers er det bare tabi. Og bare komme ud. Jeg skal ikke lige se vores ven. Han er dårlig. Ej, så lægger jeg lige. Jeg lægger altid lidt, når jeg optager. Det er godt lavet. Okay, det er mig mod 3 andre. Så jeg er helt udstået. Lad os må det til Zone Wars, du skal clutch. Det er bare til Zone Wars, det er bare til Zone Wars. Nej. Ja. Det er okay, hvis du ikke er Nej. Lort, mand! Ej, GG, tak fordi I så med, og ses i næste video. Det bliver til en win, en anden plads, og hvad var det? En eller anden, det kan jeg ikke helt huske, men ses i næste video. Jeg ryster helt.